Dette er historien om en dansk fuldtids-DJ. Følg med og se, hvad det indebærer at være DJ i 2019. Hej folkens, velkommen til vlog nummer 8. De sidste 14 dage har været ret så hektiske, det har stået på bryllup. Jeg er blevet gift, og det har været helt fantastisk. Men lad os lige se, hvordan de sidste 14 dage er gået. Lad os starte med, hvad der skete den første tirsdag her, hvor der var DJ-møde. Og det var nede på Rustik. Til et DJ-møde får man lige set sine kollegaer og snakke lidt om, hvordan det går for tiden på klubben. Vi får snakket lidt om musikprofilerne, hvad skal der spilles, hvad skal der ikke spilles, også i forbindelse med, hvad ejerne har idéer og ønsker. Endvidere kan man lige få snakket igennem, hvordan det går med det tekniske udstyr, at noget skal fixes, eller andre ting, vi gerne, måske som DJ's ønsker. Sådan et DJ-møde har man gerne på sine faste klubber, i hvert fald en gang kvartalet. Yes, så efter det her DJ-møde, så stod den altså 100% på planlægning af det sidste ting til brylluppet, og vi blev gift sidste lørdag og tog en lille bryllupsrejse til Mallorca. Derfor har der ikke været så mange DJ-jobs de sidste 14 dage. Og det giver jo så plads til, at vi har fået en gæst i dag. Og det er Rasmus Skødt. Lad os lige se, hvad han er for en. Rasmus Skødt er 28 år. Han er blandt andet kendt for at have vundet Club Awards DJ Battle og Danish DJ Battle. I 2018 tog han titlen som Årets Danske Mainstream DJ ved Danish DJ Awards. En titel, som Janus havde vundet året før. Som lovet har vi Rasmus Skødt på besøg i den her vlog, og det har jeg sammen set frem til. Hej Rasmus. Hej, det har jeg også set frem til. Det er skide godt. Det er således, at når vi har de her interview-vlogs, hvor vi har andre DJ's med, så vil jeg gerne lige høre, hvordan de afvikler, når de er ude at spille. Så Rasmus, hvordan spiller du som DJ? Hvad bruger du udstyr? Jamen, jeg har faktisk taget lidt af mit udstyr med. Nej, hvor fint. Ja, for lige at kan vise, hvad det er. Altså, det starter ud med en lille mulepose, hvor jeg har alle mine ting i. Her har jeg så også mine ørepropper, når jeg husker at få dem brugt. Det er ikke altid desværre, men det er en ting, jeg godt vil være bedre til i hvert fald. Udover det, så har jeg tre forskellige SSD-harddiske. En backup, og så min master, den jeg bruger for det meste, der altid er fuld. Opdateret. Udover det, så har jeg også lige en ekstra backup på et SD-kort, og så har jeg faktisk også et USB-stik mere i min nøglebund. Udover det, så har jeg én høretelefon. Jeg kan godt lide det her med at bare lige have en enkelt, og så lige hurtigt høre, er jeg ved mit cuepunkt, og så ligge den ned igen, så jeg ikke kommer til at stå og gemme mig bag. Det havde jeg faktisk et problem med i en årrække, hvor jeg stod, og så havde jeg, så kunne jeg stå og gemme mig. Så prøvede jeg det her, det fungerede bare bedre for mig. SSD-harddiskene kører jeg selvfølgelig gennem Recordbox. Så det er altid CD-øjet eller et eller andet, når du er ude at spille? Ja, jeg har faktisk prøvet computer-setup helt til at starte med, men der var for meget latency på daværende tidspunkt, og så er jeg egentlig aldrig kommet tilbage til computerdelen igen. Og jeg synes også, det smarte i en SSD er dejligt nemt. Det fylder ikke så meget, man kan hurtigt tage det med. Yes. En anden ting, man kan sige, der også er fedt ved det her, det er, hvis man har flere DJ's, der er ude at spille. Mm. Så når vi spiller gadefesten i år, ja. Så er det jo rart, at man bare kan sætte sin USB-stik i, og ikke skal bøvle med computer. Ja, det synes jeg. At det her med at skal sætte computer til, sådan noget, det tager meget tid, og det tager også meget fokus for folk, så hvad er det, der sker der, og hvad er det, folk de laver og sådan noget. Og hvis man er rundt og skal spille et kvarter, for eksempel, altså, så tager det voldsomt, der skal til at sætte en computer til, bare for at lige spille et kvarter. Der er det her nummer et, synes jeg. Ja, helt klart. Det kan også være sådan halv irriterende faktisk, når man har en 20-minutters slot, og der er så en før en, der også skal stå og bøvle med kabler. Og frem og tilbage, ja. Det, så er det bare rart, at man kan plukke den i der. Ja, det synes jeg. Men jeg kan også omvendt godt forstå dem, som bruger en computer, altså hvis man spiller til mobiljobs for eksempel, hvor man har tiden, eller en hel nat på natklub, er det også færre, at man bruger tiden på at sætte sin computer til, så har man et lidt bedre overblik. Jeg har bare valgt at gøre det på den her måde. Vi skal snakke om lidt forskellige emner i dag. Det første, vi kigger lidt på, det er noget lidt spændende, der hedder battle sets. Både Rasmus og jeg har været med til Danish DJ Battle og andre battles. Hmm? Rasmus har rent faktisk vundet Danish DJ Battle på et tidspunkt. Kan du fortælle lidt om, hvordan man forbereder sådan en battle set, og hvor meget der er i det? Ja. Der var en del år, jeg valgte det fra, fordi det simpelthen tager for lang tid. Og jeg er meget sådan, at hvis jeg går ind i noget, så gør jeg det sgu 100%. På grund af, at det simpelthen tager så lang tid, så har jeg valgt det fra nogle år. Men når jeg så siger, at det tager lang tid, så er det måske
3 måneder, vil jeg sige. Og den sidste måned, der er det hele tiden. Ja. Hver dag. Og man tager før fri fra arbejde for det, eller hvad skole, hvad man nu har været igennem. Bare for at komme hjem og så få øvet det her, og få skrevet, og hey, vil du ikke komme forbi lige og høre de her idéer og de her ting? Og, så jeg synes, det tager rigtig lang tid. Og man kan også godt bruge året op til at gå og finde nogle små idéer. Men altså, der bruger man måske ikke så meget intensiv tid på det. Noget, jeg har tænkt på, jeg ved ikke, hvad din tanke er på området, det er, at hvis man i fremtiden skulle have en form for officiel dansk DJ-battle, så synes jeg, det kunne være fedt, hvis man fik... fordi det her med 3 måneder, det er jeg helt enig i, det har jeg også brugt i hvert fald 2 måneder på at forberede min sæt, og hjernen kører på det konstant, og man kan klippe ting til, og man kan gøre alle mulige edits, som måske er svært for dommerne. Snyde ting, ja, som kan være svært for dommerne at se, er det rigtig set noget, DJ'en gør, eller er det noget, han ligesom har forberedt. Der synes jeg, det kunne være fedt, hvis man tog en battle, hvor alle deltagerne fik en USB-pind i hånden, 100 sange på, ingen cue-punkter, og så en time hver med sin computer til at finde ud af, hvad vil du gøre? Hvad vil man gøre? Og man må både smide det i Logic, klippe noget til, eller hvad tænker du? Altså, hvor bred må det være? Jeg tror egentlig bare, tiden skal afgøre det, så for min skyld synes jeg egentlig også, Logic kunne være fint, men en time er ret kort tid til at nå at finde ud af, hvilke sange vil man spille, og sætte cue-punkter, som allerede er langt, hvis man så lige vil. Men ja, altså 100% det vil være en super fed idé, det der med, så har man 100% lige vilkår. Så der vil det være fedt det her med, at man får en time, og de her 100 tracks, og så kan man ellers bare give den gas, og så vise, hvad man kan. Så det var måske en opfordring til den næste store battle event. Mm. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig det her med, at man ikke skulle bruge flere år på at tænke på at forberede sig, men alle havde de lige vilkår. Næste emne, jeg gerne vil snakke med Rasmus om, det er det her med at spille back-to-back. Når man er 2 DJ's i pulten, eller måske endda 3, men lad os forholde os til 2. Når man har en aften sammen, som vi har haft nogle gange, eksempelvis, og du har haft med så mange andre, hvad er det ligesom er fordele og ulemper ved at være 2 DJ-pult? Hvad tænker du der, hvis man skal starte med det positive fordelen? Jeg synes, nogle gange har det været fordelen, at jeg har måske kunne spille noget af det nye, og den anden DJ, man har spillet med, har kunne spille nogle af de gamle ting. Eller omvendt, hvor altså, hvis det kommer lidt an på, hvem man spiller sammen med jo selvfølgelig, men hvor man sådan komplementerer hinanden rigtig godt, og man både lige, hov, havde du egentlig husket den? Den havde jeg glemt fuldstændig. Har du husket? Altså, så man hjælper hinanden fremad til målet på den måde. Og det synes jeg giver noget fedt. Jeg synes også, det er fedt, når man ikke spiller back-to-back, så kan man stå og kigge på, hvad den anden laver, men samtidig har man meget bedre overblik over dansegulvet på en måde, man kan fornemme. Yeah. Okay, fordi når man står i selve situationen, hvor man spiller, så kan man godt komme lidt ud af i nogle gale retninger, hvor man ikke lige fornemmer det. Mm. Mens man så står bagved og kigger på, så man siger, okay, jeg tror, de har lyst til det, og det er man, man kan nå så meget. Så får man lige feeling, den der fingeren i vejret, og lige se, hvorfor gør han ikke det? Og der har man næsten nogle gange lyst til lige at skubbe folk væk. Nu, jeg har lige idéen, jeg ved lige koden til det, men ja, det er du ret i. Og så nogle af ulemperne ved at spille back-to-back, det er jo så også, at man bliver revet ud af sin, hvis man lige kører ud af et spor, og nu kører det bare, og man egentlig har ideen op i hovedet med, at de næste 3 sange, det skal være sådan her, og så tiden, den er egentlig ved at være løbet fra en, så bliver man lidt hævet ud af den her zone, man er i. Ja, den største ulempe er nok det her med den røde tråd, er svært at bevare nogle gange. Ja. Fordi man har jo hver sine tanker om, hvor man skal hen. Det er lidt i øst og vest nogle gange, og det er jo det. Nogle gange giver det noget rigtig fedt, andre gange der ville det måske have været bedre uden. Det kræver i hvert fald, at man kender hinanden ret godt. Ja, det gør det. Nu skal du jo faktisk på lørdag spille med selveste Rasmus Hedegaard. Shout out, Rasmus Hedegaard. Oh yeah. Men som man så tit gør som klub DJ, så spiller man jo warm-up for nogle kunstnere, som står på plakaten. Så vil jeg gerne snakke om det her med at spille som warm-up DJ. Det synes jeg, der er der mange tanker, der går igennem hovedet faktisk. Sådan, det er ikke bare lige til. Og jeg synes heller ikke, der er en opskrift på, hvordan man spiller et warm-up set. Til Hedegaard på lørdag, altså nu har jeg ikke lige gjort mig de dybe tanker omkring det, men så lige umiddelbart vil jeg måske tænke, at hans sæt godt kunne blive tungt, lidt hårdere, og det den nye stil, han i hvert fald lægger op til. Så derfor vil jeg måske spille lidt mere til damerne, inden at han går på at have spillet noget af det hårde musik, få det spillet inden, og så lige op til at han går på, så få den lidt mere ned til noget numsmusik, så vi i hvert fald har gjort dem glade, og så kan han komme og gøre lidt mere drengesegmentet glad. Det er ligesom min umiddelbare tanke, og det kan også sagtens være, at man skal køre den i en helt anden boldgade. På aftenen synes jeg også, at man kan fornemme, sådan, hvad er det, de er til? Hvor mange mennesker er der? Hvad skal vi have gang i her? Kan vi holde på dem længere tid, eller skal de have nogle ting? Så der, jeg synes virkelig, ved warm-up set, der er der mange ting, der gør sig gældende. Ja. Mange tanker. Man kan sige, at man skal passe på med ikke at peak helt op, altså på en eller anden måde. I hvert fald, når man nærmer sig, hvis man ved, at han går på kl. 3, eksempelvis. Ja. Altså, så når man rammer 2:30, så er det dumt at begynde at spille Zombie Nation. Ja, det er i hvert fald der omkring, at så begynder man at sige, okay, nu er det sidste nummer, jeg har, som skal være her på en A-nummer. Ja.
og så begynde at køre den stille rundt. Ikke fordi man skal ikke gøre det dødssygt. Altså, det er jo slet ikke det, men så kan man jo lave nogle fede mixer og sjove der i 100 bpm, eller noget langsommere energiniveau. Altså, ja, lige præcis. Ja. Jamen, lad os lige tage med Rasmus på job i lørdags, hvor han spillede på Stig med Hedegaard. Det kan I se lidt fra her. Men Rasmus, yes. Det er jo ikke kun Hedegaard, der render rundt og spiller de her et time sets på klubberne. Det gør du jo også tit, og på festivaler og til andre steder. Ja. Og det her power set, som man tit laver, når man kun spiller en time eller en halv time, som vi snakker om før. Ja. Hvordan, hvad er der særligt ved at spille sådan set? Helt til at starte med det første eventjob, jeg havde, hvor jeg skulle spille en time, der havde jeg virkelig sat mig ned, og så havde jeg bare lavet det klar. Det skulle bare, nu skulle jeg fandme ud og præstere, og det skulle dang, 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 de lå bare klar. Der var cuepunkt, der var hele lortet. Og jeg vidste godt lige, hvordan formen den var til, hvordan man laver fest. Jeg kom ud, jeg havde spillet 3 numre eller sådan noget, så kunne jeg bare se, det var slet ikke det energiniveau, folk de var på. Så der måtte jeg sadle fuldstændig om, og så bare gå ind i en af mine gamle mapper, jeg vidste, gode hits. Bum, derudaf, og så er jeg afsted. Og så spillede jeg ligesom jeg plejede faktisk. Måske lidt hurtigere, lidt mere med hænderne i vejret. Men der fandt jeg bare ud af, at for mig fungerer det bedre at lave en god map, hvor jeg ved, her i den map er der nogle rigtig, rigtig fede numre. Dem vil jeg gerne komme omkring. Det behøver ikke være alle sammen, men så ved man ligesom, at det er den her map, du skal være. Og så kan man godt have en 2-3 mapper. Ved siden af jeg også, hvor man lige kan gå ind i at finde nogle ting, nogle anderledes ting og sådan noget. Men sådan hovedsageligt lige finde, jeg ved op i hovedet, jeg har en intro for det meste. Og så har jeg første nummer. Gerne andet nummer også, efter introen. Men så derfra, der er det fri leg. Men bare ligesom, man ved, man kan komme derop, ellers så bliver jeg i hvert fald for nervøs. Men så derfra, så synes jeg, det er fedest, også for mig selv, og for publikum, og for alle, at man er kreativ, og man spiller noget hårdt, hvis de er klar for noget hårdt, og så breaker man ned og spiller et eller andet lort. Og så kører den videre over en helt anden boldgade. Altså, det er fedt også for gæsterne, at de ikke kommer ud og kan høre det samme igen og igen og igen. Ja, sådan en mappe, som du bruger, hvis du eksempelvis ved, at du skal spille til, lad os bare sige, Skivefestivalen, når der er 1000 mennesker på stedet, du skal spille. Hvor mange sange vil du så have i sådan en mappe? Der er måske en 300-400 nummer, tror jeg. Så der er ret meget at tage imellem. Ja, det er jo max. Ja. Altså, man, ja, nej, det kan godt være, det er lidt mindre, faktisk. Altså, fordi jeg synes, jeg er god til at få sorteret ud i dem, og så sige, ej, nu den her skulle ved at være out of date, nu må vi videre, og så finde nogle nye ting og prøve i sådan. Så jo, 200-300 vil jeg måske rette det til. Hvis du så spiller sådan en team der, hvor mange gange går du så ud af den map, fordi du får en eller anden idé om, at du skal lige ud og finde noget? Det kan jeg faktisk gøre mange gange, fordi at så får jeg nogle mærkelige idéer, og så tænker jeg lige, nej, jeg skal altså lige over i den her map. Også, jeg har også en map, der hedder mix-mappen, altså hvor jeg har nogle faste mix. Jeg ved også, du har snakket om nogle tidligere vlog. Men hvor man så tænker, nej, ved du hvad, nu skal de skulle lige have den her. Og så er det lige ud og tilbage i den mappe og finde den, og så tilbage ind i den her mappe, hvor man føler sig safe. Man ved, at der er nogle gode nogen. Og så kan det være, så skal man lige hen i januar-mappen, og så lige finde et eller andet, fordi der ved jeg bare, der var den nye fra Calvin Harris. Jeg gør det fuldstændig samme måde. Når vi nu snakker de her eventsjobs og generelt klubjobs, mikrofonbrug, er det noget, du bruger, og hvordan bruger du det her? Ja, altså jeg vil sige, på et normalt klubjob, der bruger jeg det ikke særlig meget. Der har jo selvfølgelig været, igennem tiden har det været populært, Sony Beats-tiden. Der var det meget populært, der skulle vi fandme alle sammen til mikrofonkurser og lære, hvordan vi gjorde det her. Nu skulle vi bare have festen i gang. Og så har der været en lang periode, hvor det var ude, og det ikke var moderne. Jeg synes ikke, det er moderne endnu. Jeg synes, hvis man er ude på eventjobs eller kunstner eller et eller andet, altså så skal man tage den op og så sige, hey, jeg er her faktisk. Og om det så er at tælle til 3 og så sige let's go og hoppe ud fra pulten af, det er længe fint, men bare lige, der må man godt markere, jeg er her. Men hvis du står på en normal natklub, så er det sådan lidt mærkeligt at bare tage mikrofonen og så 1, 2, 3, let's go! Altså, put your fucking hands up! Put your fucking hands up, ja. Men jeg skal da, altså når jeg har fået en flaske Morgan & Cola, så kan jeg da godt finde på at så sige put your fucking hands up. Ja, altså, jeg vil helst undgå det, fordi når jeg selv er i byen, vil jeg kommer tær, når jeg hører DJ's. Hvis det er en god en, der virkelig kan finde ud af at snakke i mikrofon, så er det måske okay. Men sådan generelt. Præcis samme måde. Ja. Og der er også en af grundene til, at jeg ikke bruger det så meget. Det er fordi, at jeg er selv træt af det, når jeg er i byen. Ja. Så er det mere forståeligt, når der står på plakaten, eksempelvis som her med Hedegaard. Det er lørdag, og der er Hedegaard, og folk køber balletter, fordi de skal ind og se Rasmus spille.
jamen så er det også fair, at han bruger en masse mikrofon og siger en masse ting og siger, kom nu op og giver den ekstra gas. Ja, lige præcis, og bygge op til, at nu kommer kunstneren, så der ligesom bliver lavet noget stemning inden, og man så til sidst jo munder ud, jeg kan sige, nu kan I tage imod Hedegaard. Ja, nemlig. For eksempel. Jamen, så vil jeg også gerne sige tak til Rasmus Skødt for at kigge forbi i dag. Så vil jeg sige tusind tak, fordi jeg måtte komme forbi. Rasmus, jeg tænker, at vi laver en vlog en dag igen, hvis du er klar på det, hvor vi kigger på noget teknik. Ja. Nu er du jo sådan rimelig færdig til noget scratch og noget sager. Vi har ikke lige pult til rådighed her i min stue, så det er altså ikke noget, vi kan gå i dybden med i dag. Nej. Men lad os kigge på den dag, hvis du har lyst. Ja, det har jeg i hvert fald. Det kunne være super fedt. Cool. Så vi inviterer ham tilbage igen en dag, og så hvis I har nogle spørgsmål til næste gang Rasmus, han kigger med i vloggen her, så skriv endelig nogle spørgsmål til mig eller ham eller under videoen. Så skal vi nok prøve at svare på dem. Endelig. Fyr den af. Ses. Husk, du kan følge med på Mixcloud og høre de nyeste mix ganske gratis.